Allerlykkeligst er den digter, som tale kan fra scenens talerstol. Det er ej til en enkelt, men til mængden det hele sollys går. "34 sceniske arbejder fik H.C. Andersen opført på Det Kongelige Teater og Casinoteatret, når man tæller alt med. En tredjedel blev solide succeser med store opførelsestal, og kun tre blev eklatante fiaskoer. I de fleste biografier og litteraturhistorier står der ikke meget og sjældent noget positivt om denne del af Andersens forfatterskab, for dramatiker i gængs forstand var H.C. Andersen ikke. Teaterdigter er en bedre betegnelse. Han havde nemlig flere talenter, der tillod ham at formidle både smukke og morsomme teateroplevelser. Blandt andet havde han et udtalt talent for den korte dramatiske situation, og når han digtede minivodeviller eller anbragte poetisk dramatiske eller vittige indlæg i en rammehandling, som i komedien Den Ny Barselstue, så var publikum lydhørt, og han havde succes. Andersen forstod også at behandle og udnytte tidens perspektivteater, og kunne bruge teatermaskineriet dramatisk, for eksempel ved sceneskift for åbent tæppe. I skuespillet Mulatten, som en frapperende overblænding fra hovedpersonens mørke fængsel til den lyse balsal, og i andre arbejder som flashbacks. Flere af hans dekorationsforslag karakteriserer de optrædende personer, således de to meget forskellige haver i minivodevillen Fuglen i pæretræet og i første akt af Mulatten, hvor dekorationens indretning og hele udsmykning virker som en indledende karakteristik af hovedpersonen. Andersen havde et genialt blik for scenisk effekt, som en af datidens førende anmeldere skrev i 1845. Hvad angår det orale, kan man sige, det mundtlige hos Andersen, så er det jo meget forbundet med den fortællende Andersen, lige for dreng, altså hvor han sådan ikke sidder på sit lille loftkammer, men altså han står for en forsamling af spændende ældre kvinder på Gråbrød Hospitalet i Odense, og fører sin fortælling frem. Og den er altså meget tidligt, modtager han jo mundtlige fortællinger, men meget tidligt optræder han også selv som mundtlig fortæller, altså som oral fortæller. Og det spejler sig i hans eventyr, altså den der, og det er det, han frapperer og irriterer også sin samtidige kritik med. Altså det orale, det mundtlige, dialogen, som ligger så naturligt for ham, fordi han vokser op med den fra de mundtlige fortællinger i så at sige barnehøjden. Og det ser du også spejlet i hans dramatik. Altså hans umiddelbare evne til at skrive replikker og sangtekster ser man jo i syngestykkerne, vodevillerne og så videre. Det var slet ikke noget problem for ham. Han havde det orgiastisk herligt, når han skrev de her ting. Goddag. Hvem er du? Nissen. Jeg forstår dig ikke. Ja, jeg hedder ikke Nissen, men jeg er Nissen. En trolddom? Lidt overnaturligt. Jeg er husnissen. Har du ikke læst om mig i Danmarks Folkesagn, ny udgave, Reitzels forlag, Thieles trykkeri? Nissen bærer vand og fejrer køkkengulv for pigerne og striler hesten i stallen for kalden. Men straffer også for, hvad uordner, der måtte begås. Sædvanligvis går han klædt i grå klæder
og har dertil en spids rød hue. Men før Mikkelsdag bærer han en rund hat, således som bonden. Men det er ikke at stole på, som du ser. Goddag. Jeg kender dig, du Nordens husalf, lystig og skælmsk, som puk i sommernatsdrømmen. Trofast og vedhængende er du. Flytter man fra huset, sidder du i bøtten på vognen, nikker og råber, vi flytter. Ja, det var min bedste far, der gjorde det. Nu har jeg håb igen. Nu det overnaturlige er der. Rækker mig hånden. Jeg tror på under i denne verden, hvor alt er underværker. Jeg har noget meget behageligt at sige dig, men jeg må ikke sige, hvem der har sendt mig. Jeg har jo fået min gode grød her i huset, og man skal gøre gavn for føden, har gamle nissen sagt. Hvad bringer du mig? Hvad har du at sige mig? Ja, det er det. Åh, jeg rummer det knap i hovedet og i hue. Der er overmåde meget overdraget mig, for man kan nok duse noget, skønt man er lille. Tal dog. Ja, det er jo det, jeg gør. Og jeg har fået en hel pæl ønskenødder. Kender du ønskenødder? I hver ligger et lille underværk, der er til at bruge, når man er i forlegenhed. Ser du, her er en trappe, hvor jeg står. Den har du ikke kendt før. Og dernede igen er en kælder. Den har du heller ikke kendt. Og der er uhyre rigdomme, som din far har efterladt dig. Derfor har jeg gjort dette muldvarpeskud. Min lykke sol står op. Ja, stig du ned med mig, så stiger den op. Følg du bare med nissen, for jeg er din ven. Jeg følger dig. Så kom, så kom. Usynlig følges du af åndehærer, til rigdom og til lykke kendt af få. Dog guld og perler er kun en kimære, men et er mere, og det du vinde må. H.C. Andersen var også en god oversætter og bearbejder. Meget dygtig til at lokalisere et udenlandsk stykke, eller til at fikse en gammel sag op med vittige replikker og viser. Et par af disse stykker har været ganske sejlivede. En komedie i det grønne og en nat i Roskilde er blevet opført mange gange, også i det 20. århundrede, og med mellemrum opføres de skam stadig og er blevet udgivet på CD. Det skyldes vel ikke mindst de morsomme solosange og duetter, som Andersen selv har valgt melodierne til. Han var nemlig en fremragende musikvælger til sangnummerne i sine vaudeviller og i eventyr- og folkekomedierne, som han selv udtrykte det i et brev. Men om jeg ikke kender noder, så har jeg dog ører. Og det havde han. Der er posten, der er posten, hvor skurrer hornets tone. Hele død, der er min kone, og det er en redsom time. Jeg er færdig at besvime, det går mig i sjæl og krop, når hun beskriger. Han kan blive, de skal blive, jeg må ud, for jeg er dårlig. Det er ganske uvilkårligt. Indtil mig fra døren skræmmer, hver hun net her urte græmmer, op ad trappen kommer i, det går mig i mar og ben. Læs deres brev. Det er fra Odense. Højst ærede, det er mig en tung pligt at måtte melde dem det tab, de pludselig har lidt ved om mand. Ak, du min skaber. Hvad er det? Deres elskede kone har omskiftet. Hun er død. Min kone, hun er død, og jeg er fri. De ord i mit øre har en sød melodi. Jeg danser og springer, jeg ved ikke hvad. Gid hun i sin krop og vær halv så glad. Gid hun i sin krop og vær halv så glad. Skal vi dele? Dele? Lad gå. Og så siger vi du til hinanden. Du. Det var en nat i Roskilde. Hey.
her stof er til et stykke, man kan på scenen se. Og det må gøre lykke, for det er godt at le. Man ler nok, men så siden går stykket som en røg. Nej, nej, man ved for tiden, en spøj er kun en spøj. Man ler nok, men så siden går stykket som en røg. Nej, nej, man ved for tiden, en spøj er kun en spøj. Andersen havde både som dramatiker sin styrke og sin svaghed. Den åbenlyse styrke er hans orale evner, hans evne for mundlighed, for replik. Det kan man finde gang på gang i hans syngestykker og også i hans mest seriøse stykke, Mulatten, afspejlet. En meget smuk og lyrisk diktion har han, som vi sagtens kunne stille noget op med i dag på en teaterscene. Hans problem har været at organisere stoffet, og det har været, og det er derfor, man under tiden har haft så let ved at angribe hans dramatik, også i teaterkritiker Molbech slog gang på gang ned på det. Altså hans evne til at skabe en større sammenhængende fortælling i dramatisk form har det knævet mere med. Men det galt jo også, hvis man skal se meget skarpt på det, forholdet mellem hans eventyr, altså de komprimerede små fortællinger og de store fortællinger af romanen. Han havde vanskeligt ved den større form og fastholde centret i fortællingen. Andersens levende interesse for alle teatrets kunstarter manifesterede sig i særlig grad ved hans store fascination, ja næsten besættelse, af datidens tre store teaterdivaer inden for skuespillet, operaen og balletten. Tidens største skuespilprimadonna, Johanne Louise Heiberg, havde han kendt allerede fra da de stod på scenen sammen som store børn. Hun var den mest alsidige og centralt placerede skuespillerinde i dansk, ja i nordisk teater, i romantikkens periode. For hende skrev Andersen i alt 7 roller, hvoraf hovedrollen som Cecilie i den romantiske tragedie Mulatten blev en afgørende succes for såvel hende som for teaterdigteren. Men også i Andersens lettere stykker, som Bodevillen, Fuglen i pæretræet eller komedien Den ny barselstue, levende gjorde hun hans dramatik på scenen med stor succes. Selvom fru Heiberg, som hun blev tituleret af samtiden, ofte kunne give teaterdigteren meget klare og koncise modspil, når hun blev præsenteret for en nyskreven skuespiltekst, hun ikke fandt helt egnet for sit talent, så forblev de dog venner hele livet og bevarede en gensidig og oprigtig respekt for hinanden. Inden for operaens verden, hvor Andersen selv virkede som tekstforfatter til flere syngestykker og operaer, stod den svenske sopran Jenny Lind som datidens operadiva over dem alle. Ikke kun i Norden, men i hele verden. Andersen havde fulgt hende fra hendes karrieres allerførste år og var medvirkende til, at hun som endnu relativt ukendt sangerinde kom til København og optrådte i det parti, der blev hendes kunstneriske adelsmærke. Titelrollen i Bellinis store bel canto-opera Norma. Bekendtskabet mellem Lind og Andersen udviklede sig fra digterens side til noget, der var langt mere end blot platonisk forelskelse. I Jenny Linds kunstneriske og menneskelige personlighed så han et kvindeideal, der personificerede kunsten og fik status af muse for Andersen. Omvendt holdt Jenny Lind meget af digteren og tilskrev ham altid med ordene «Min kære gode broder». Men mere end et søsterligt venskab kunne hun ikke honorere. Mere væsentligt for Jenny Linds og H.C. Andersens nære bånd blev derimod den indflydelse, hun som operakunstner fik for hans digtning. Herom skriver teaterdigteren i sine erindringer. Om hende kunne skrives en hjertets bog, jeg mener mit, og det tør jeg sige, at ved Jenny Lind har jeg først forstået kunstens hellighed. Ved hende har jeg lært, at man må ofre sig helt og aldeles i det højeres tjeneste.
ingen bøger, ingen personer har bedre og mere forædlende virket ind på mig som digter. Teaterdigteren Andersen brændte også for ballettens kunst. Her var det tidens store Bournonville-ballerina Lucille Gran, der var genstand for hans beundring. Hun havde i 1836 personificeret den første danske sylfide og stod som den førende kvindelige eksponent for balletten op gennem 1830'erne. Netop det 10 år, hvor Andersen selv for alvor manifesterede sig som teaterdigter. Hendes optræden som sylfiden beskrev han med ordene: hun svæver som svanefnug i luften. Og Lucille Gran var sandsynligvis den direkte inspirationskilde til eventyret Den standhaftige tinsoldat, hvor danserinden, som Andersen skriver, lige som en sylfide, springer ind i kakkelovnens flammer til den handicappede tinsoldat, der jo nok var et sindbillede på digteren selv. I 1839 forlod Gran for altid Danmark efter en udmattende konflikt med Bournonville og rejste til Paris, hvor hun grundlagde sin verdensberømmelse. Andersen sendte hende da et opmuntrende afskedsdigt, der viser hans store omsorg og nationale stolthed ved denne nordiske balletkunstnerinde, som nu banede sig vej i udlandet. Han siger her: af længsel måtte pariserstaden lide. Sylfiden Taglioni den forlod. Da sendte Danmark Frankrig sin sylfide. En rosenknop af Nordens sne fremstod. Venskabet mellem teaterdigteren og danserinden varede nu ved, om end de kun sjældent mødtes. Og det står tilbage som et smukt vidnesbyrd om hans livslange kærlighed til balletten og dens ypperste udøvere. Jeg synes, det er meget vigtigt og en fortrængt og ligesom glemt side af Andersen, nemlig hans evner til, i dag vil vi jo sige, at underholde. Altså via sine fortælle evner, som han jo har modtaget, så at sige, gaverne til fra kvinderne i Gråbrødre Hospitals spændestue og andre steder, hvor man har fortalt historier og har overrasket den her dreng og fået ham til at lytte og aktiveret hans egne lyster til at fortælle. Og for så vidt også til at optræde. Men den side af Andersen har været meget vigtig, både som nøgle til at forstå ham som forfatter, altså som en forfatter, der har det mundtlige, den århundrede lange tradition for at være storyteller, som Karen Blæsnik en gang kaldte sig selv, men den første store storyteller i dansk litteratur, og forsvinde også som teaterdigter, det er jo H.C. Andersen. Og han har haft den evne til, også med historien og underhold på herregårdene, det ved vi, men også i udlandet, ved hofferne, hvor end han kom frem. Og det har han selvfølgelig været klar over, men man kan sige, det har været det nærmeste, man kunne komme til, et naturtalent. Et naturligt talent hos Andersen. Og det er jo også det, for så vidt Den grimme ælling handler om. Altså det her gudsgivende, som nok af omgivelserne bliver holdt nede i en periode, men som så til sidst åbenbarer sig. Det vil frem, så at sige. Så det var også indbygget i Andersens tilværelsesforståelse, at man havde nogle af disse talenter, som så på et eller andet tidspunkt dukkede op. Og så mente han bestemt, og det hørte med til hans skønhed, hans æstetikforståelse, at skønhed var ikke noget i form og umiddelbart udtryk først og fremmest. Men det var med Æsop, som han mange gange citerede. Det var snillet, altså det var evnen til selv at få noget ud af de gudgivende talenter. Og det må man så sandhed sige, han fik.